der på TH-køkkenet. Og jeg skulle starte på at montere jeres køkken, men nu computeren lige kom ud med sådan en antydning om, at I ligesom ikke har betalt anden rate, og før jeg gør det, så kan jeg ligesom ikke komme i gang med mit arbejde. Nå. Altså, det er ikke sådan, at betalingen er på vej, vel? Fordi altså, hvis bare du har en kvittering, så er det godt nok. Hvorfor skifter jeg egentlig håndværker midt i det hele? Ja. Hvorfor kommer der en og hiver det gamle køkken ned, og så en helt anden en og sætter det nye op? Meget mærkelig firma. Om det er Niller, altså. Det er som noget personligt, ikke? Niller. Meget mærkeligt firma. Åh, oh, nej.